jeg hedder Jan, og nu vil jeg fortælle om fiskehejren. Fiskehejren bliver spist af havørn og kongeørn, og den spiser selv muldvarp og vandspidsmus og nordmarkmus og fisk. Udseende. Fiskehejren er grå og har en rigtig lang hals, og den har lange ben. Fiskehejren er vores største fugl. Fiskehejren kan blive omkring 90 cm høj. Levested. Mange af de danske fiskehejer trækker væk om vinteren. I de senere år er det blevet mere og mere almindeligt, at de tilbringer vinteren i Danmark.